Hej folkens. Det er Rummer som der. Rummer kurser som med. Nu I kan se, har jeg lige købt en abe. Og aben er bare for cool. Almindeligste møde, hvem der hedder Frederik, 7 år. Han er så mega god i mus, der han er vip. Og så har han også en abe. Fuck you, bro. Han er ikke bare for fed. Han er for fed. Yeah, la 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 la. Hvis I skal høre noget tykke, så er det mig, der spiser et æble. Nu er bare skal noget helt galt med min computer. Så det virker. Så jeg så kommer lige her. Jeg er ikke bare for cool. Han er også en app. Det er tilfældighed. Jeg har prøvet at kigge, hvor man vender her. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lad os se, om vi har flere. Jeg har jo 6. Jeg med Robin Samson video er den bedste i hele verden. Altså sindssygt god til at være YouTuber. Okay, jeg skal bare vide. Jeg er vip. Er ikke bare for vildt? Okay. Ja, det vil jeg gerne. Nå. Okay, så. Jeg synes, at den fedeste dreng i klassen. Han er den bedste til fodbold. Ja, i første C. Wish you English, so my fault. Okay. Ses i morgen.